festligste måde at opleve himmelbjerget. Som en natugle sidder jeg med varme øjne i mørket. Jeg, fosterfisk, en lille gummimand med gæller under mors hjerte. Det er et digt, som hun har været længe undervejs med, men det er også et digt, som sjælen har godt af at flyve ind i og gå igennem. Man lutres af det. Man bliver et andet menneske, efter man har været sommerfugledalen igennem sammen med hende. Ser dig an for sommerfuglevingen. Det gør jo kun lidt sommerfuglestøv. Så fint, som intet skabt af ingen. Et svar på fjerne stjerneformers løv. Det virvles op som lys i sommervinden, som glimt af perlemor, is og ild, så alt, hvad der er til i sin forsvinden, forbliver sig selv og aldrig farer vildt. Så det er som ildfugl, iris, isblåfugl, gør regnbuen til jordens sommerfugl, jordens egen drømmesynske svære. Et digt, som nællens takvinge kan bære. Jeg ser, at støvet løfter sig en smule. De stiger op, planetens sommerfugle. Musik sætter dig instinktivt i en stemning, som gør, at du ligesom åbner dig for ordene også i digtet. Så musikken gør det meget nemmere at forstå og høre det her digt. Fordi musik åbner for dine sanser. Og man kan læse et digt, og man kan forstå det intellektuelt, men hvis du virkelig skal forstå det, så skal du faktisk sanse det. Hallo, ukendte. Savner du som jeg en forstående ven at dele tykt og tyndt med? Da lad os dele sammen, hvad vi hver for sig går glip af. Jeg er et ganske almindeligt stærkt verbum, selv er værvende med egen bøjning, og ord for at være velsvaneret og stabil. Kun på grund af generthed og en skuffelse i før nutid, har jeg endnu ikke fundet det rette ord. Position og stavemåde underordnet, ligegyldigt om du er bevinget eller belagt, fremmede ord eller biord. Bare du er kærlig anlagt, og som jeg føler, dette forår er for godt til at stå alene i. Interesser, alt godt, naturen, hjemlig grammatik og et enkelt superlativ. Et mug, ingen hindring. Bare et ordspil, eventuelt digt.